Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Vagabond. Her er vi fat i en rigtig flot og klassisk Chelsea-model, lavet i sort nubuk, der er præget, så det ligner slangeskin. Super flot model. Den er også skåret flot her, det ser så godt ud, når man lige har benet nede i den. Elastik på begge sider af anklen, så den er let lige at trække på. Indvendigt tekstil for og skindæksål nede i, så det er også sådan en støvle, man kan bruge til indendørsbrug. Hælen er meget nem at gå på. Der er gummi her nedunder, og så er der gummi under forfoden, så den er dejlig blød og fleksibel at have på. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.